Vi kender det alle. Lige så snart vi slår skærmene op for vores computer og læreren i gang sætter en omgang plaprammen, visker den ikke så fornuftige stemme inde i hovedet på os, og fortæller os, at et smugkig på Facebook eller en omgang Tetris ikke tager skade på nogen. Dog er den triste sandhed, at lige så snart vi mister koncentrationen, så er det svært at komme tilbage, og sådan er det desværre med os unge. Men det er helt okay. Sandheden er den, at vi langsomt bevæger os mod et parallelt samfund med mange forskellige muligheder at vælge imellem, baseret på vores egne interesser. Derfor begynder vi så småt at vælge ud fra vores personlige behov og lukke øjnene fra det fornuftige, da det virkelig er lettest og sjovest. Det kunne fx være med et smugkig på Facebook. Vi vælger at anvende de sociale medier som en form for underholdning for os selv, hvilket er blevet en rutine, der indgår i vores hverdag, både i timerne, i bussen eller inden vi går i seng. Her bruges det som sagt til at underholde os og holde os opdateret på, hvad der er sket i omverdenen i løbet af dagen. Men når vi vælger at åbne de sociale medier i midten af et modul, i stedet for at følge med, så ligger det store spørgsmål. Er undervisningen ikke så underholdende alligevel? Altså, hvis man skal være ærlig, så nej. Du ved, hele gymnasiet er opbygget op omkring dannelsen for den enkelte elev. Vi går i skole for at udvikle vores hjerne og få viden, som vi ikke allerede vidste i forvejen. Så vælger vi alligevel at fjerne fokus fra det fornuftige, fordi man har fået det besked fra veninden på Facebook eller en meme, der dukker op. Her handler det igen om det frie valg. Vi som unge er blevet opdraget med at have forskellige valgmuligheder i livet, og at samtidig have mulighed for at vælge. Hvorfor skulle vi så gøre noget helt andet? Det ses for eksempel, når man skal starte på et gymnasium. Der vælger man ens linje ud fra ens eget behov, og man vælger samfundsvidenskabelig, naturvidenskabelig, sproglig eller måske kunstnerisk. Valgt er helt op til en selv. Det er jo det, som er så fantastisk ved at vokse i et samfund med frie valgmuligheder til den enkelte, som er baseret på vores liv. Så man skal da også have mulighed for at vælge selv, om man vil fokusere i timen, eller bare downloade den af på Facebook. Derfor synes vi som unge, selvstændige individer, at det er helt okay at gå på de sociale medier, så længe de ikke forstyrrer andre. Foretrækker du at være fornuftig og lade være, er det også i orden. Igen, det er helt op til den enkelte person. Så kære lærere, kære rektor og kære noget så dejligt uddannelsesminister, I vil altid bede en elev om at lukke ned fra Facebook eller aflevere deres telefon. Så vælg jer til det, for vi vil altid bruge de sociale medier i timerne, og sådan vil det altid være. Sorry, not sorry.